Hvilke didaktiske overvejelser har vi gjort os i forhold til udførelse af vores leg? Ja, vi havde på forhånd, der har vi udvalgt 8 stik til børnene, for at de kunne blive fortrolige med dem, og for at vi kunne få så mange gentagelser som overhovedet muligt. Vi starter lejen ud med at præsentere alle stikkene, så børnene de ved, hvad der er på billeder. Herefter der bliver der udvalgt 2 ord. Det kunne fx være et billede af en dukke, og det kunne være et billede af et hus. Hvorefter at børnene de på tur skal finde det rette ord, altså dukkehus. Efter en runde, hvor alle børnene de har fået lov at svare, der bygger vi videre på lejen ved at bare give dem et facit. For eksempel dukkehus, og så skal børnene så finde, stadigvæk på tur, skal de finde de 2 ord, der danner dukkehus, altså en dukke og et hus. Til slut der får børnene tildelt et billede hver, hvor de så skal gå sammen 2 og 2, så de danner et facit. Afslutningsvis der vil vi spørge børnene ind til, om de har haft det sjovt, og om de kunne tænke sig at prøve at lege det en anden gang.